I denne video vil jeg vise, hvordan man kan optage en skærmvideo med Screencast-O-Matic. I en efterfølgende video vil jeg vise, hvordan man så kan uploade sin skærmvideo til YouTube, sådan at andre kan se den. Det er en god idé, inden du går i gang, at du lige opretter dig på YouTube. Og her skal du være opmærksom på, at hvis du har en KVOC-mail, så kan den ikke bruges til det, men du kan bare oprette en ny Google Mail. Det er gratis det hele. En skærmvideo er en videooptagelse af det, der sker på skærmen eller på en del af skærmen, samtidig med, at man taler hen over det. Så allerførst er man nødt til at have sig et dokument at tale hen over. Jeg har en matematikopgave her, som jeg godt kunne tænke mig at lave en videooptagelse af, hvor jeg forklarer de enkelte skridt i ligningsløsningen. Når dokumentet, man skal tale henover, er forberedt, det kunne også være en PowerPoint-præsentation, det kunne være et Excel-ark eller et Word-dokument, et billede, hvad som helst, der kan foregå på skærmen, kan bruges som billedsiden på videoen. Når det så er klaret, så går man ind på Screencast-O-Matic. Og det er ganske gratis at bruge. Man behøver faktisk heller ikke at oprette sig som bruger. Man kan bare gå ind på siden her og trykke Start Recording. Så skal man lige give lov til en lille Java-applet køre. Det giver jeg lov til her. Og så kommer der en ramme frem her, en stiplet ramme, som indikerer, hvilken del af skærmen, der bliver optaget. Og så får jeg lige mit dokument frem igen, jeg vil optage henover, så kan jeg kan flytte rammen, altså den del af skærmen, der bliver optaget på video. Jeg kan også gøre den større og mindre. Det er ikke nogen god idé at optage hele skærmen, så bliver det en meget stor og tung video. Det er faktisk en udmærket idé at vælge et af HD-formaterne, Medium HD for eksempel. Det er en passende størrelse, og det giver en god kvalitet på videoen. Når så jeg har indstillet den del af skærmen, der skal vises på videoen, så skal jeg indstille lyden her. Jeg skal lige indikere, hvilken mikrofon jeg vil bruge. Jeg bruger den indbygget, men jeg kunne også godt have haft et headset på. Det er også en god idé lige at indstille lydstyrken og afprøve den. Og endelig så kan man sætte et webcam på, hvis man har lyst til det. Så kommer man til at optræde med billedet hernede i højre side eller i højre hjørne. Nu er jeg klar til at optage, og så trykker jeg simpelthen på optag-knappen. Så nu er videoen i gang, og jeg optager min stemme, og jeg optager cursorbevægelserne og hvad der i øvrigt sker på skærmen. Og så taler jeg hen over det. Hvis jeg ønsker en pause i optagelsen, så trykker jeg på pause-knappen. Og når jeg er færdig med optagelsen, så trykker jeg på done. Når jeg er færdig med min optagelse, så kommer sådan et preview-vindue frem her, hvor jeg kan gennemse min video og høre, om den er blevet, som den skal være. Så nu er videoen i gang, og jeg optager min stemme, og jeg optager cursorbevægelserne og hvad der i øvrigt sker på skærmen. Og så taler jeg hen over det. Hvis jeg ønsker en pause i optagelsen, så trykker jeg på pauseknappen. Og når jeg er færdig med optagelsen, så trykker jeg på done. Hvis jeg så er utilfreds med videoen, og den er ikke blevet, som jeg vil have den, ja, så må jeg begynde forfra. Tryk på Done with this recording og begynde forfra. Hvis jeg er tilfreds med videoen, så er det tid til at uploade den til YouTube. Eller eventuelt kan jeg også downloade den til min computer her, Publish to Video File. Eller begge dele kan man også gøre. Men det vil jeg vise i en efterfølgende video. Inden vi slutter her, så vil jeg sige, at man skal sørge for, når man optager, ikke at lave for lange videoer. 3-5 minutter er en god længde, ikke over 5 minutter.